Hvad er det? Det er en fantastisk dag. Ja, vi er ham længere nedad. Så er det for den kast. Vi er ham længere nedad. Skal jeg gå ned til der, hvor vejen lyder? Ja. Jeg vil gerne give jer alle sammen varmt velkommen, også jer forældre. Det er rigtig vigtigt, at vi har et tæt samarbejde med jer, uanset at nogen af jer bor mange 100 km væk herfra. Vi har både en stor og meget veluddannet og erfaren personale, som er vant til at modtage elever som i dag. Og det er også dejligt at se, hvordan I forældre også falder ind i det, så det kan blive roligt og hyggeligt. Også den her situation, jeg skal sige farvel. Og en slut. Rolig mor.